Hejsan, og velkommen til ugens tips hos os her i Bortens Ekspertene. Ugens tips er, at når du spiller forhånd, så prøv at åbne mere med beina. Prøv også at trække. Nu når du har højre hånd, prøv at trække højre foten lidt længere tilbage, så du skaber plads. Når du skaber plads, så har du mange flere muligheder, end hvis du nu står helt like med føttene, og så skal prøve at så spille. Her får man lite tid, og det er utrolig vanskeligt at finde vinklene. Men det er også muligt. Men tipset til os, det er rett og slett, at når du spiller foran næste gang, prøv at så få lidt mere plads, så du kan få hofterotation med og komme godt ind i ballen.